Nu er Manne blevet til Simon Finkel. Nu er Dylle blevet til Albert den Tapre. Vær hilset, eventyrer. Er I klar til dagens udfordringer? Ja. Ja. Det var godt. Ja. Gode drenge. I dag har jeg en meget speciel opgave til jer to. I skal ud og finde en udstoppet skorpion til mig. Jeg mangler den i min samling. Okay. Er det forstået? Ja. Godt. I skal finde skorpionen. Den ligger langt inde i skoven. I vil nok møde nogle udfordringer på vejen, for der er mange, der vil have fat i den her skorpion. Den er meget sjælden. Er I med på det? Ja. Godt. Jeg vil nu sende jer afsted til Barda. I skal gå den vej, så kommer I ind i Barda, hvor I skal finde en skorpion. Okay. Mød mig ved laden igen. Ja, altså, jeg var så spændt hele natten, at jeg slet ikke kunne sove. Jeg har også været lidt spændt. Tror du, det bliver hyggeligt? Ej, jeg tror, det bliver lidt uhyggeligt. Ej. Er du bange for noget? Jeg er faktisk lidt bange for høner. Så det håber jeg ikke, vi ser slanger. Men jeg er også lidt bange for høner. Ja, men jeg har også hørt, jeg er heller ikke så glad for sådan nogle bylder der. Nej, de der bylder der. Eller dræbersnegle, men altså, jeg håber ikke, at vi bruger noget som specielt farligt. Vi står bare ned og have fat i den bylder der. Jeg tror der snart, vi møder noget. Du ved ikke, altså han sagde, at det kunne godt være, at vi mødte min far. Men han sagde bare, at vi bare skulle gå til lige ud og så til højre, og så... og så lidt... Ej, skal vi gå derop? Kunne du høre det? Kom, vi går til det på. Det kan være, det der er vores skorpion nu. Men vær forsigtig. Du kan godt. Jeg gør min søn er der også. Du kan godt. Vi spørger ham bare. Men ja, han sagde, at vi manglede at vokse positivt på noget, men altså... Der er noget. Vi håber ikke, der er noget. Nej. Hvad er det? Hvad er det, hvis han hører os? Nu er vi snart på. Kom, vi ligger os på. Og godt. Okay, hvad skal vi gøre her? Jeg tror, vi er nødt til... Fuck! Han har en stor økse. Skal vi gå og tagge på ham? Ej, jeg tror du bare, vi skal gå ind og spørge om syr, om vi må få en skorpion. Tror du ikke, det er Okay, kom. Jo, kom. Vi skal stille og roligt, så vi håber på det bedste. Hvordan var det, da I så orken? Blev du bange? Jeg blev sådan lidt forskrækket. Jeg blev sådan lidt forskrækket. Og jeg fik sådan lidt chok, da han bare kom sådan frem. Ja. Vi kommer fra Spilmester Martin. Kan vi få skorpionen? Ja, kan vi få skorpionen? Nej, jeg giver ikke min skorpion til nogen. Vil du have noget for den? En kamp til døden. Jeg to mod dig. Okay, vi tager imod udfordringen. Godt. Så kom an.
Kom an! Hund! Ja, hvad var det, der skete, da du faldt? Altså, ham der orken slog mig sådan rigtig hårdt i maven, så jeg faldt ned. Gjorde det ondt? Ja, okay. Hjælp! Som skal dø af uangrænser! Er han død? Jeg er død. Kan du tage sådan en kort? Nu går vi tilbage til Spilmester Martin. Hvad var det, der skete, da du dræbte orken? Jeg tog en håndfuld af mine magiske balrokkugler og fyrede lige skallen på ham. Døde han af det? Det tror jeg. Ja, jeg tror du Spilmester Martin bliver glad for det, vi har lavet i dag. Jeg håber, han bliver glad. Altså, jeg var snær. Altså, ej, men altså, jeg håber, han bliver glad for vores arbejde, fordi det er jo ikke bare lige altid, man går ud og finde en skorpion i skoven. Ja. Hvad tror du egentlig, Spilmester Martin skal lave lige nu? Jeg glæder mig til at møde Spilmester Martin igen. Der er han. Hej. Har det været sjovt i dag? Ja. Det var godt. Kom herind og lad mig høre. Sæt jer ned, drenge. Jeg kan se, at I har fået skorpionen med. Ja. Sådan. Godt gået. Den vil passe perfekt ind i min samling. Jeg er stolt af jer. Tak. Mødte I nogle farer? Ja, vi mødte en ork. En ork? Ja. Var det ham, der havde skorpionen? Ja. Den hang i hans kugle. Så der er orker i Farda. Ja. Jeg må sende nogle eventyr ud og finde ud af det. Ja. Men indtil videre, godt klaret, drenge. Jeg er stolt af jer. Tak, Martin.